Velkommen alle sammen. Det her det er faktisk 3. gang jeg laver en YouTube-video. Og 4. gang der skal jeg have 10.000 likes. Så det vil sige, når jeg er færdig med den her, så skal jeg faktisk have 10.000 likes, før jeg laver en ny en. Og så skal jeg se, så skal jeg se, hvor mange ekstra jeg kan få. Så bliver måske 2, blandt 3. Ja, det ved jeg ikke. For det er nogle pakker, jeg har købt. Og så ved jeg sådan set ikke lige, hvad jeg skal gøre. Ja, men skal vi ikke bare til at komme i gang? Det er kedeligt der. Nå, ja. Burger. Og prøv at se. Mega EX kort. Mega shiny kort. Ej, det er både shiny på kortet og på Pokémonen. Fuck! I will do the from on up the new should dance with dance bitch. Me do it from a ugly village. Oh, we should dance, ugly village from ugly village from. I wish you dance, me dance, ugly village from. Don't stop there. Hit the fucking mark. Don't stop there. Don't stop there. Ding. Don't stop there. Hit the fucking mark. Don't stop there. Undskyld, der røg bare nogen kort ud. Noget mærkeligt noget. Jeg var helt hos mig, det var dog jeg var noget hos dig. Ja, det var faktisk kedeligt at stå der og vente, ikke? Jo, så var det. Okay. I like to hear me from, I like to do the harm. I wish you dance, with dance. I want to hear me from. Nu skal man spise. Lad lige være med at forstyrre mig. Det er sådan nogle her, der giver mig så gode kort. Hvis du går ind på internettet og køber sådan nogle her pakker, der er EX'er. Nogle af pakkerne koster 50 kroner eller 60. Der er uanset hvad EX'er i. Er du klar over, at det her det kun hele det her minut, det er kun gået 4 minutter. Og jeg har siddet så meget her og snakket. Nå. Men lad os lige bare komme i gang. For helvede. Kom ikke. Jeg skal i hovedet. I like to mute it from, Eller mega fedt. Nå. Fenniken!
Jeg har altid ville have min Fennekin. Gå ind på Instagram og se de her. Jeg var ikke fedt. Ja. Function. Må jeg sige. Men jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal gøre ved det. Så er det bare ikke lige meget. Det er bare lige meget. Kommer du, Jacob? Nej, jeg laver noget. Er det ikke bare lige meget, hvad jeg laver? Er det ikke bare lige meget? Jo. Det er faktisk lige meget. Jeg skal bare lige... Undskyld for helvede, jeg forstyrrer. Men... Jamen, jeg kan ikke gøre for det for helvede. Prøv at se, du skal 100. Ja. Bye bye. Husk at abonnere. Og hvis jeg giver 10.000 likes, så lover jeg at lave en ny en. Og se, om jeg kan få flere reaktioner. Ja, bye bye.